frem, så er det jo fantastisk at vinde herovre på Farum Park. Vinder 2-0, synes især vores første halvleg, den spiller vi til UB og Krydses Lange, lykkes med rigtig mange ting, kommer godt ud for omklædningsrummet, og der er gået 16 minutter, så er vi kommet på 2-0, får stjålet nogle gode bolde fra Nordsjælland, og det eneste, der egentlig mangler i første halvleg, det er jo, at vi lukker den til 3-0. Vi er gode til at holde fat i bolden, der vi truer i bagrummet, får lavet nogle gode mål, og holder vel egentlig Nordsjælland væk fra chancer i første halvleg, så første halvleg var rigtig, rigtig fint. I anden halvleg der skal den krise hjem, og der må man rose drengene. Det er stærkt, der bliver arbejdet for føden, og vi føler et eller andet sted, at vi er i kontrol i anden halvleg, selvom Nordsjælland har bolden mere end vi har. Det var vi vidste om på forhånd, at Nordsjælland har bolden mere end os, men det var fint at sætte farme og vinde, det er vi meget tilfredse med, og må i den grad rose omklædningsrummet og kollektivet. Vi har fået 5 nye spillere ind i startopstillingen, vi har haft 3 uger og 1 dag til at forberede os mod et sammenspil Nordsjælland-hold. Så det var en stærk kollektiv indsats, og de nye spillere, de blev fint integreret, og der må man jo bare rose det eksisterende omklædningsrum for at tage godt imod de nye, så den overgang havde været nemt. Men der er også, sæsonen er lang, og der vil vi komme bump på det her unge, nye hold. Og jeg tror, som efteråret skrider frem, så vil vi vokse som gruppe. Men det var en rigtig, rigtig fin start, og nu venter der nogle rigtig, rigtig svære kampe, men det handler om at tage en af gangen, og så se, om vi kan få nogle point på kontoen, så vi kan indfri målsætningen om overlevelse. Nu nævner du det her med kollektiv sejr og det her omklædningsrum. Dig som cheftræner i Sønderjysk, var der nogle spillere, der sådan... Jamen, man kan altid fremhæve spillere, og det er klart, det nemmeste at fremhæve, det er Thomas Dahlgaard, når han laver 2. Men man er også nødt til at kigge på kollektivet, altså Janus Drachmann på den centrale midt er god til at dirigere med de andre. Bagkæden spiller til 0, Marian Skinder spiller til 0, har en enkelt rigtig god redning. Vores kanter arbejder stenhårdt, vores 2 centrale, Bjørn og Adama, arbejder også stenhammer hårdt. Så jeg vil ikke hive nogen ud i dag, altså der blev arbejdet stenhårdt, og folk... fuldt det koncept, vi er den gameplan, vi alle lige har lagt for kampen, især i første halvleg, hvor vi både, som sagt, holder i bolden, truer dybt og er rigtig gode i erobringsspillet, og har held med, at Nordsjælland spiller bolden de steder hen, hvor vi gerne vil have, at de spiller bolden hen. Programmet blev præsenteret af Odset.